gyngang. Det er ikke sådan, når at værterne her på programmet, de bliver så gamle, at de bliver nødt til lige at tage sig en lur oven på noget man skal lige have en lille farfar på et tidspunkt. Det er meget vigtigt. Ja. Så hvordan sidder du egentlig i den der meget dejlige stol? Lisbeth, det er en Stingray. Ja, det er det jo. Det er det jo. Ja. Det er en stol, som ifølge vores 2 boligeksperter her til morgen godt kunne gå hen og blive en klassiker. Lidt ligesom den her, som jeg sidder i. Det er jo en Frost. Det er nemlig en Frost. Det er det. Ja. Jeg ved ikke så meget om den, men det gør vores 2 boligeksperter senere. Det gør du til gengæld om 8 minutter, hvis du spidser ører, fordi der skal vi have en gennemgang af, hvad der måske godt kunne gå hen og blive nye danske møbelklassikere. Vi kigger lige på nogle af dem, der rigtig mange kender, nemlig Ægget og Børge Mogensens trammesofa og sådan nogen. Altså, det er folk, der går lidt op i bolig, de ved godt, hvad jeg snakker om. Hvis du spidser ører, ikke, så kan du få en gennemgang af Medinas nye album. Det er nemlig også lige om lidt. Ja. Sådan der. Gyngang. Mikkel, kan vi få en vejrudsigt, mens jeg gynger morfar?